Hej sammen og velkommen til den her video. I dag skal jeg lave et endnu afsnit af Mia taler ud. Det har været vildt efterspurgt, og jeg er så mega glad for, at min første er blevet taget så godt imod. Altså, det kunne faktisk ikke være bedre. Jeg er virkelig, virkelig glad. Og hvis I ikke ved, hvad Mia taler ud, så kan I for det første gå ind og se min første. Vil linke hernede. Jeg vil også anbefale jer at gå ind og se den før I ser den her, fordi det hænger lidt sammen. Men det her Mia taler ud, handler om, det er lidt, eller folk laver te-tid, eller nudeltid, eller tanketid, eller hvad fanden det hedder. Jeg vil bare gerne lave mit eget, og jeg kommer til at snakke ud om en masse forskellige ting, og det kan være noget, I efterspørger mig på, eller så kan det bare være noget, jeg selv vælger. Og i dag er det faktisk noget, jeg har fået nogle efterspørgsel på, efter jeg lavede min første. Og det kommer til at være omkring min efterskoletid. Der har været rigtig mange, der spørger, om jeg ikke kan lave omkring det. Og i dag kommer jeg bare til at snakke omkring min efterskole specifikt. Og hvad mine oplevelser har været. Og hvis I vil se andre videoer om efterskole og sådan noget. Jeg ved jo, folk skal til at... Eller folk har nok sat ind og skal til at pakke og sådan noget i sommerferien. Så endelig sig til hernede, eller hvad I enten gerne vil se, jeg kommer til at snakke om det skal være noget med, ja, whatever, alt i verden kan jeg snakke om det, hvis jeg har lyst. Jo, så jeg helt klart gør det, og så synes jeg egentlig bare, at vi skal komme i gang. Jeg kommer til at sætte en masse klip hen, bødler og sådan noget af vejen, og jeg vil gerne lige sige, at jeg var nok ikke den hottie, jeg har. Jeg var ikke så køn, da jeg gik på efterskole, ikke fordi jeg er overdrevet lækker nu. Men man har sin tid, ikke? Og det havde jeg nok der. Hvis folk ikke har set min første, så gik jeg på Roland Efterskole. Roland Efterskole er en efterskole for ordblinde. Og de er faktisk en time eller sådan noget fra for at være en idrætsefterskole. Vi havde overdrevet mig idræt ved idræt hver dag. Det kunne være fedt, eller så kan det være mega irriterende. Jeg var jo der i 2 år, så mit første år var... jeg vil sige, at mit andet år var helt klart mit bedre år end det første. Og det var helt klart, fordi at mit andet år, der mødte jeg selvfølgelig Ditte, Luna og Lea, som er mine bedste veninder. Så ja, det var helt klart det. Det var den bedste oplevelse i mit liv, jeg har haft. Det var mine 2 bedste skoleår, jeg nogensinde har haft. Og altså, det er bare et helt andet venskab, man har på efterskolen i forhold til, hvad man har i folkeskolen. Eller i gymnasium eller sådan noget. Jeg elskede de personer, jeg gik i folkeskole med, så det var virkelig underligt at lige pludselig sådan glide væk. Jeg kommer egentlig op på skolen, alle første år, sådan jeg kommer op på skolen om søndagen, og andenårseleverne møder om lørdagen, sådan, så man lige kan lære hinanden igen og igen og se hinanden og se, hvor man skal bo. Rullerne efterskole er bygget sådan, at der er en stor, det største rum, hvor der er spisesal og kontorer og sådan noget, hvor det hedder drengegangen. Der bruger kun drenge på, og der er det sådan noget, man bruger 2 drenge, og så er der fælles bad og toiletter og sådan noget. Så det er egentlig bare et helt normalt værelse. Fuck, jeg snakker ikke så godt i dag. Et helt normalt værelse, man bor på, og så delte man egentlig bare bad. Så er der det, der hedder Egebo, og Egebo, det var et, hvor vi havde samlingssal, hvor vi altid samlede sådan om mandagen og sådan noget, for at høre nogen, hvad der skulle ske i løbet af ugen måske. Så var der egentlig bare pigegang og drengegang. Og der var det egentlig, at 2 drenge boede sammen, og så delte de bad med 2 andre drenge, og sådan var det egentlig også inde hos pigerne. Og så er der 2 små huse, som hedder Fyrbo og Lærkebo, og jeg boede i Fyrbo mit første år, og Lærkebo det andet år. Og hvor man egentlig cirka bor 10-12 personer i et hus, og så er der også sådan, ligesom en firkant, og så er 2 drenge, der deler bad med 2 drenge, 2 piger deler bad med 2 piger, og 2 drenge deler bad med 2 drenge, ikke? Så bor man 2, 4, 6, 8, 10, 12, så bor man 12 personer. Man kunne søge om, hvor man gerne ville bo sit andet år, og jeg kunne rigtig godt lide at bo i de her små huse, der var virkelig hyggeligt, man var sådan en lille familie, og jeg synes egentlig også bare, at værelset var meget federe, fordi de er jo blevet tilbygget efter først var Roland Efterskole bare sådan de 2 store bygninger, men så kom de små huse. Og så er der egentlig en stor gymnastiksal, og så er der egentlig bare klasseværelser. Så er der også crossbaner og sådan noget. Når du kommer på skolen, jeg har lige fundet alle mine ting fra, så hænger den her seddel her, hvor der står alle navne, efternavne, hvad for en kontaktlærer de har. Vi havde alle sammen, vi var sådan 6 personer om 1 bord, når vi spiste, og så havde vi en kontaktlærer. Og kontaktlærer var egentlig den, man skulle spørge spørgsmål om, og hvis der var noget. Og så stod der egentlig her, hvor man skulle bo. Og det her, det er fra mit, hvad er det her, fra mit andet år, det her. Og så står der for eksempel her, Mia Friis har IM, det er så Inge Marie som kontaktlærer, og du bor i Lærkebo 4. Og så kunne man ligesom se, hvem man egentlig skulle bo sammen med. Og jeg er ret sikker på, da jeg så den her, der gik igen og googlede Ditte, fordi Ditte og jeg har boet sammen det andet år, for lige at se, hvem hun var. Så kunne man lige snude lidt.
Mit første år boede jeg sammen med en, der hedder Bonnie, og man bor næsten altid sammen med en andenårselev, fordi så får man lidt den her kendskab til skolen. I for eksempel mit andet år var vi kun 4 piger, der skulle være andenårselever, så der var det lidt svært, så der boede der rigtig mange piger, der var første år sammen. Jeg boede sammen med hende og Bonnie, og Bonnie og jeg var super forskellige personer. Jeg er hende her den meget stille pige, som måske ikke siger så meget, hvor Bonnie hun ligesom var lidt mere sådan rock and roll med eyeliner og sådan noget, var jeg slet ikke begyndt på der, og jeg hørte sådan noget heavy metal musik, er det? Ja. Så der værelsesbyt sådan 2-1 gang om året. Det var meget forskelligt på året, hvor mange der var. Hvor man egentlig kan vælge at bygge værelse. Og jeg byttede ikke værelse nogen af mine år, fordi at, jeg har fået at vide, at hvis man boede sammen med en, og havde det rigtig godt med, så kunne det gå galt. Og det var selvfølgelig også problemer, fordi Ditte og jeg havde det rigtig godt sammen. Men der er selvfølgelig ikke sket noget. Vi er jo bedste veninder nu, så det var bare plus. Og Bonnie og jeg valgte også at bo sammen, fordi at jeg havde det faktisk rigtig godt med hende. Og vi var en modsætning af hinanden, og derfor så passede vi også rigtig godt sammen. Det kunne jo også gå galt, men det gjorde det selvfølgelig ikke. Det var bare mega dejligt. Jeg har også fundet et af mit skema her, og det er så underligt. August 2009 til januar 2010. Fuck, mand. Ja, det var lige sådan, hvor skema så ud. Det var det samme, undtagen hvis det så havde uger. Den første uge er selvfølgelig en, hvor man lige skal lære. Vi havde rigtig meget idræt der for at komme sådan lidt sammen. Og så har man de her teste, fordi vi bliver delt op i klasser, hvor at man ligesom har hvert sit niveau, eller hvad man kan sige. Der er ligesom A-klasse, som er lidt de dårligste, og D-klasse, dem der skal til eksamen. Jeg kan ikke se i dansk begge år, så jeg kom ikke til eksamen, men det gjorde jeg selvfølgelig nogle år efter, så det var fint nok. Anden uge efter det, der kom vi på intertur, hvor at, vi boede sammen, måske 10 piger og 10 drenge, i telte og selv skulle lave mad, og det bare var sådan udendørs. Og der lærer man også lidt det der med, at man kan ikke bare lige have et glattejern med, eller lige tage make op på, eller lige være helt lækker, fordi vi skulle gå rigtig meget, vi cyklede ekstremt meget, og altså, vi skulle cykle med cykelhjem og veste, der er man ikke lige så lækker, så man lærer hurtigt på efterskolen at ikke gå med makeup og ikke tænke over egentlig, hvordan man ser ud. Hvilket jeg synes er rart, at man ligesom også bare kan være sig selv nogle gange, uden at skulle dulle sig op og sådan noget på den tidspunkt. Og så efter de 2 uger, så starter vi egentlig på normal skoleuge. Og vi må ikke have telefoner de 2 første uger, hvilket er en lille smule stramt. Men det er egentlig fordi, så lærer man lige de andre at kende, i stedet for hele tiden at skulle sidde i sms'er og sådan noget. Hver dag spiser vi morgenmad klokken 7:30 til cirka klokken 8. Undtagen tirsdag og torsdag, for der havde vi morgenløb, og morgenløb var bare det værste, I nogensinde kunne drømme om. 40 minutter vi løb, og vi startede sådan langsomt op, måske kom man at løbe 2 kilometer, og til sidst så kommer man højere og højere op, og altså derfor skal man følge med fra starten af, og det gjorde jeg overhovedet ikke det første år, altså seriøst. Jeg var den dårligste person i hele verden. Men mit andet år tog jeg mig rigtig meget sammen, og der kom jeg faktisk op og løbede 10 km, hvor man også kunne løbe halvmaraton, men jeg løb egentlig bare 10 km. Jeg har fået lov til at være med, fordi de faktisk synes, at jeg havde rykket mig meget. Det er rigtig små var på løbeholdet, det var jeg ikke. Jeg fik bare lov til at være med, og det var selvfølgelig dejligt, for så vidste jeg, at jeg havde gjort noget godt. Og så det første år, der havde vi svømning, det havde vi egentlig ikke halvdelen af det andet år, som sådan 2010-11. Og mit andet år havde vi det heller ikke, fordi at der skulle man cykle op til svømmehallen, og det var rigtig træls, og jeg husker, alle pigerne sagde altid, at det er menstruation, fordi folk hader at svømme. Jeg havde det også selv, jeg sagde også altid, at jeg har menstruation. Så det blev egentlig lavet om til idræt, så vi havde idræt mandag, onsdag og fredag. Det var sådan, så vi havde idræt hver dag, så vi kom ud og røre os. Så efter det, så havde vi for eksempel dansk eller kristendom, eller altså, så var der jo ligesom bare timer, hvor vi var delt op i de her hold. Vi havde valgfag 3 gange om ugen, det er også når du vælger den første uge. Der var for eksempel ridning, der var klatring, der var fodbold, pigeklub, roskunst, syning, altså der var bare alt, du kunne vælge. Jeg har haft ridning, og det er meget, meget underligt, fordi at, hvis nogen ved, så hader jeg heste. Altså, jeg er bange for heste. En pige, jeg snakkede rigtig godt med mit første år, der hed Pernille, hun elskede heste, og så slyngede vi ligesom sammen, fordi at hun var den, jeg snakkede mest med, så selvfølgelig valgte jeg også det sådan rigtig dumt teenage-agtigt. Jeg havde pigeklub, det havde jeg alle årene, kan man sige, hver gang vi måtte skifte, fordi at det var bare hyggeligt at være sammen med alle pigerne, og man lavede noget sammen. Vi var for eksempel ude til teater, eller vi lavede masker, eller der var til pole dance, eller der var teater, man lavede alt muligt sjovt. Og så havde jeg det, der hedder brugskunst. Brugskunst er egentlig bare noget, hvor man var kreativ og kunne male og lave alt muligt. Altså, du kunne lave koppe og alt sådan noget kreativt. Jeg ved ikke, om lyset blev dårligt nu. Andet år, der havde jeg faktisk fodbold sammen med Luna, fordi jeg er egentlig den største boldmorgon, der findes på hele verden, tror jeg, men nu når jeg vil gerne være lidt sej, så der meldte jeg mig til fodbold, og der havde jeg military, som var sådan noget, hvor man var udenfor hele tiden og lavede, altså sejlede kajakker og skulle være sådan nogle rigtige militærfolk, og det var også Luna og jeg, der valgte det, fordi vi tænkte, det er da pisse sjovt det her, og jeg tror, vi var 2 af de eneste piger. Og så havde jeg
pigeklub. Så det var egentlig faktisk det eneste valgfag, jeg havde. Så havde jeg også syning på et tidspunkt. Indtil jeg syede mig selv i fingeren, så havde jeg det bare. Om tirsdagen, der havde vi rengøring, hvor vi skulle gøre rent på vores værelser. Og det var et kæmpe problem i det andet år. Fordi Ditte og jeg boede sammen med Luna og Lea. Fordi Luna og Lea havde byttet sig værelser, så Luna kom op til os på et tidspunkt. Vi rodede så meget, altså virkelig meget. Men det var også dejligt, fordi så fik man ligesom ruttet op. Og Ditte og jeg, vi ruttede op hurtigt, og så kunne vi slappe af bagefter. Vi havde også læseteam 2 gange om ugen, hvor vi ligesom en halv time skulle sidde og læse. Vildt fedt, fordi vi ligesom var ordblinde, så det var en... og så skulle man sådan hver ans til, man havde at sige, hvor meget man havde læst, så det kunne følge med, og man skulle forklare, hvad man havde læst og sådan noget. Cirka klokken 6 hver dag, der spiste vi mad, sådan cirka... Det var nok til klokken 7, fordi klokken 7, der havde vi sådan noget timer, hvor... en time, hvor vi lavede lektier, som nok hed lektiecafé, tror jeg, hvor du enten kunne sidde og lave lektier på dit værelse, eller gå ned i klassen og lave det sammen med alle de andre. Og i starten, der sad jeg altid på mit værelse og lavede det, men de sidste år... eller det andet år og sådan noget, der sad vi altid nede og sådan, var en kæmpe gruppe og sad og lavede muligt. Det var også meget forskelligt, hvad man sådan fik af mad. Det var for det meste bare rester, eller det var altid samme morgen. Der var enten mælkemormad eller boller, eller så til frokost var det varm mad, og så om aftenen var der kold, og så var der også noget varm. Så det var sådan, altså, jeg vil nok sige, det var aldrig været det bedste mad, der har været der, men man var et sted, hvor man ikke kunne få andet mad. Så der var vi sådan lidt tvunget til at spise det. Holder egentlig også, eller de holdte en masse små fester i løbet af året, hvor det var sådan en klævefest, og måske der var fastelavn. Vi har været til julefest, og der var også talent nogle andre år. Og sådan. Altså, det er meget forskelligt, hvad de laver. Men så er der selvfølgelig også skala sidst på året, hvor man har en partner og følges med dem. Mit første år fulgtes jeg med en, der hed Mikkel, som var min... bedste ven. Vi ses selvfølgelig ikke så meget nu, men når jeg ser ham, så bliver jeg bare glad. Altså, han er sådan dejligste dreng på hele jorden. Han er så sød. Mit andet år fulgtes jeg med en, der hed Frederik, og det var fordi, han spurgte mig. Men han var selvfølgelig også sød, så der var ikke noget der. Og hver gang man har festet, så har man måske fri klokken 4, så skulle man gøre sig klar klokken 6. Og der var altid stress op på vores værelse, fordi at det, man skulle se godt ud, ikke? Det var lige der, hvor man egentlig kunne. Det var selvfølgelig solens fester, fordi at, vi er jo rigtig mange, som er imellem 14 til 16 år, så der er selvfølgelig ingen alkohol. Det var bare det fede, som havde de der fester, selvom man måske skulle se kl. 11. Men bare det med, at vi kunne danse og hygge og bare... Mit andet år, der Ditte boede på Amager på det tidspunkt, så vi fulgtes ad alle sammen, eller os to og nogle andre. Og hver gang vi tog afsted, der tog mig og Ditte ind og fik taget et billede. Jeg har nogle flere. Vi gik ind på hovedbanegården og fik taget et billede sammen. Der er lige et her, som jeg egentlig synes er det bedste. Og det er mega fedt, at vi gjorde det, fordi det er så fedt at se tilbage på. Og det er det virkelig sødt, fordi vi ligner bare 2 små piger. Det var bare mega fedt. Det var sådan ting, vi havde sammen, og det var så dejligt. Kommer også, når der er på roller, så kommer du også på overlevelsestur og alt muligt sådan nogle. Og jeg har også cyklet 45 km. Jeg vil så sige, at jeg har cyklet på 2 timer og 45 minutter, hvilket er røvlandsomt. Jeg vil så sige, at da jeg cyklede den her, det var med Luna og Mathias, der farede vi faktisk vildt. Og det var ikke særlig godt, men jeg har også set for mit 10 km, jeg ved simpelthen bare ikke, hvor det er. Men man kommer til at være i god form og røre så meget, hvis man egentlig tager sig sammen til det. Og det synes jeg egentlig er dejligt, fordi at lige nu, der kunne jeg godt bruge en, der tvang mig til at løbe morgenløb, fordi det har jeg brug for. Men jeg gør det egentlig ikke selv. Jeg kommer også til at komme på skitur for rullerne efter skole, du kommer. Vi var på skitur begge årene, og jeg tror faktisk, vi var i Østrig begge år. Det er meget forskelligt, hvor det tager hen, og det er den fedeste tur. Det er en uge, hvor man ligesom tager afsted. Jeg kan simpelthen ikke huske, hvad uge det er. Det er sådan en gang i januar og februar, hvor at, vi kører i bus derned, og det tager jo døgn eller sådan noget. Og det er seriøst bare... Nogle vil sige, at det er ren hygge, fordi der er musik, og folk sover ikke, fordi folk tegner ind i hovedet og sådan noget. Og det er jo pisse sjovt, hva'? Ej, det er rigtig hyggeligt. Og vi boede sammen, Ditte, jeg, Luna og jeg, fordi Ditte, jeg, Luna og jeg, Ditte, Luna, Lea og jeg. Så man egentlig bare op om morgenen og laver madpakke og spiser. Der var sådan noget til selv mad. Tag mig lige ud at stå på ski. Hele dagen. Altså, hele dagen. Og jeg vil sige, at jeg har aldrig stået på ski før det. Og jeg var røvdårlig til at stå på ski. Og man var også på sådan nogle begynderhold og sådan noget. Og jeg kan huske en af gangene, den første gang jeg stod på ski, der var vi ude, og så falder mit ski af, og så kører de andre ud med mig. Og så sidder jeg faktisk der i sneen i, jeg føler seriøst, jeg sad der en time. Og var ked af det, fordi der ikke var nogen, der havde set, jeg var væk. Så kom der så heldigvis nogen fra en anden gruppe og samlede mig op og hjalp mig, og jeg var lige ved at græde, kan jeg huske. Og efter det, så havde jeg stået ski. Men efter noget tid, så kunne jeg begynde at lære det, og jeg kan huske, Mikkel og jeg kørte rundt sammen, og han var pissegod, og så lærte han mig det egentlig. Og til sidst, så elsker jeg det. Jeg elsker at stå på ski. Det er den fedeste oplevelse. Altså, det er så hyggeligt, og det var bare sådan, så var man uden for hele dagen. Det var faktisk meget varmt, det er jo ikke, fordi det er røvkoldt, når man sådan
køre hele dagen. Og jeg kørte også ned ad den sorte bakke, som er det stejleste til sidst. Det er bare et helt andet sammenhold, man har, når man er på efterskole. Jeg kan også huske, at man kunne blive i weekenderne. Det gjorde jeg ikke så tit, hvilket selvfølgelig jeg fortrød, fordi det var noget specielt. Man lavede alt muligt under, hvor de tog og klatrede, eller de tog Rosengårdscenteret, eller et eller andet. Og jeg tog hjem for det meste, fordi at jeg havde lidt langt jo, og jeg ville gerne se min familie og mine venner og sådan noget. Man kan også... I starten tog jeg altid alle mine ting med hjem. Men Dina og jeg begyndte at vaske tøj derovre, så havde vi sådan tre kurve. Vi var rigtig organiseret, hvor vi havde sort, hvid og farve. Og når Dina så var fyldt meget op, så vaskede vi tøjet. For der var vaskemaskiner, man skulle selvfølgelig bare købe vaskepulver. Hvilket Dina tager med hjemmefra. Så jeg tog egentlig bare min computer og sådan noget med, fordi det er meget lettere, end at skulle slæve hele sin kuffert med hver weekend. Og det var også sådan, hver gang vi tog på skolen, så tog vi lige på mækken og spiste. Og vi købte noget slik med hen på skolen og nudler, fordi der var ingenting. Altså, der var sådan 10 km hen til den nærmeste Netto, så... Men alt det der, jeg kunne sige, at jeg stjal slik for vores rigtig gode ven Mathias. Og det var rigtig tarveligt, men vi var bare så sliksultne. Så når man sådan stopper, så får du også et bevis her, hvor der står for eksempel heste, hvordan... Altså, der står sådan military, heste, løb, fritids, optrædende projekter, køkkenchance, hvor der står alle de ting, som man egentlig har lavet, sådan matematik, engelsk. Og så kan man, hvor det står for eksempel, hvordan man har klaret det. Vi kan for eksempel tage løb her. Mia i år blev en aktiv løber. Hun deltog i april i DM for efterskoler på disciplinen kvartmaraton, som hun gennemførte i absolut. Klarede det rigtig, rigtig flot og nåede sin målsætning med brag. Altså, så står der de forskellige ting. Også socialt og næste år, det har været mit første år. Så. Og man kommer også i praktik. Der må du egentlig skrive sådan de tre, du gerne vil, og så prøver at lærerne at få dig en praktikplads. Og jeg var i praktik som en frisør og i en børnehave. Og det var egentlig også bare sådan en uge. Jeg er den største samler. Jeg tror, jeg samler på en masse underlige ting. Og jeg har egentlig lavet en bog, eller en mappe her. Der står også her, Fyr på 5, Mi Bonnie B og Mia, så kommer til ombrud. Og her i, nu vælter noget, der har jeg bare en masse ting fra min efterskoletid, hvor at det har været breve, eller det har været tegninger. Skrive, hvad man synes om hinanden, og så er der også et brev her, jeg har fået. Altså, nogle ting falder ud. Og dit og jeg, vi var rigtig gode veninder, og vi lærte hinanden at kende ud og ind, så vi dekorerede vores værelse med, jeg ved ikke, om man kan vise det sådan her, med billeder i sort-hvid, for der var ikke farve, hvor vi printede sygt mange billeder ud. Og så hang vi det rundt på hele vores værelse, fordi det var sådan lidt personligt at se mig, Luna og Lea. Og det var egentlig bare sådan en masse billeder, som vi printede ud fra skolen. Øj, vi skal se det her. Det her billede, det er den dag, jeg tog på efterskolen. Det er mig, der sidder lige der. Det tøj havde jeg aldrig nogensinde valgt at tage på, hvis det var nu. Jeg har knæbukser på op til knæene, jeg har en blå bluse på, lyserød hættetrøje, jeg har en perlekæde, og så har jeg en sløjfe i håret. Det er mig. Altså, nu kan jeg tænke, jeg kan slet ikke klare, at jeg så sådan noget. Jeg vil sige, at hvis man kommer på efterskole og har nogle rigtig gode veninder derhjemme, så skal man virkelig, virkelig passe op på de venskaber, fordi... Jeg troede også, at jeg bare skulle på efterskole og få nogle venner, og så skulle jeg komme hjem igen til mine rigtige veninder. Altså, jeg snakker ikke med nogen som helst fra min folkeskole i dag. De eneste, sådan, jeg er rigtig tætte med, det er dem fra min efterskole. Jeg har også fået en rigtig masse andre veninder ud over efterskolen, som egentlig er den årgang, der er gået efter Luna og Ditte. Fordi Luna og Ditte gik et år efter mig, hvor jeg har en veninde, der hedder Malene og Pauline, som jeg har egentlig ikke har gået på efterskole med, men vi har bare det der bånd. Jeg vil sige, at man skal virkelig tage pas godt på, hvis man gerne vil holde sine venskaber, fordi det er noget helt andet. Man er bare en helt anden person, når man er sammen med dem for efterskolen, vil jeg sige. Det er jeg egentlig også, når jeg er sammen med dem, og når jeg er sammen med mine klassekammerater. Der er en meget stille type, som ikke siger så meget, men når jeg er sammen med dem for min efterskole, så slår jeg mig fuldstændig løs. Altså, jeg kan gøre, hvad jeg har lyst til, fordi de dømmer mig overhovedet ikke. De kender mig på en anden måde. Så man skal virkelig passe på med sådan noget. Og jeg vil også sige, for nogen er det deres bedste år i deres liv, og for nogen er det ikke. Det var bedste år i mit liv, men der er også nogen, som bare tænker, ja, ja, fint nok, det var et lort år, det her. Og det kommer også an på, hvordan man er socialt. Jeg vil sige, at mit andet år, der var jeg en helt anden person, end jeg var det første år. Der er ikke så mange, tror jeg, der husker mig fra mit første år, fordi jeg var hende her, den stille pige, og jeg snakkede ikke så meget med drengene og sådan noget, i forhold til, at mit andet år, der snakkede jeg faktisk rigtig meget med drengene, og jeg kan også huske, at Dille, Luna og Lea har sagt, at de egentlig synes, jeg var en ren bitch i starten, og det var jeg også. Jeg var virkelig, jeg snakkede ikke med nogen af pigerne, fordi jeg egentlig følte, at jeg er noget sej, jeg snakker med drenge, og jeg var lidt af en kælling. Der var egentlig heller ikke så mange pigerne, der kunne lide mig det andet år. Det var egentlig kun Dille, Luna og Lea, som jeg vidste kunne lide mig. De andre, altså, det er rent paradise på en måde, fordi
man er uvenner, så man venner, så stiller man hinandens kæreste, så man kærester med nogen, så kysser man med nogen. Og altså, jeg oplevede ikke så meget kærlighed. Jeg havde en kæreste på min første skole, som var min første, som hed Andreas. Og det er også et helt specielt bånd, man har sammen. Nu er vi jo ikke kærester mere, men jeg føler bare, at han kender mig ud og ind. Så, fordi man har et eller andet underligt bånd sammen. Til sommer, der er egentlig 6 år siden, vi mødte hinanden. Og sådan har man det egentlig bare med sine venner. Det er noget helt andet. Og jeg vil ikke bytte dem for noget som helst. Det sidste, jeg kan snakke om, det er, at her den sidste uge på skolen, der laver man nogle andre ting end skole. Hvis man kommer til eksamener, så er man selvfølgelig de bedste klasser. Jeg var ikke til eksamen i noget af det, og det var egentlig glad for. For jeg var ked af det på det tidspunkt, fordi jeg ville jo gerne vise, at jeg kunne. Men så er der det her gala, hvor at, vi laver egentlig nogle nomineringer, hvor det er sådan noget, det sødeste par og den flotteste. Og så kan man vinde nogle ting. Og jeg kan lige vise, at jeg faktisk vandt 2 af præmierne, der var begge 2 mit andet år. Først så har jeg vundet årets scoregrede og 2010-11. Og jeg vil sige, at den havde jeg ikke troet, fordi jeg scorede egentlig ikke. Jeg var kærester med en, men jeg var rigtig, rigtig gode venner med drengene, så det var måske derfor, at der var rigtig mange drengene, der synes jeg var lidt sød. Så. Og så vandt jeg egentlig årets numse, og den er sjov. Men jeg vil sige, det er sjovt. Jeg har modtaget sådan en og se tilbage på det nu. Altså det der billede, altså. Hvad fanden sker der? Der skal jeg bare lege sexy, jeg skal. Men det er meget sjovt, fordi så har man et minde derfra. Det er vandt også rimelig mange sådan årets smukkeste begge år. Ved egentlig ikke, om der lige var mere, jeg ville snakke om. Det var egentlig lige mit efterskoleår hurtigt. Hvis I har nogle andre videoforslag eller noget andet efterskole, I gerne vil høre, skriv det endelig hernede og like endelig videoen, hvis I kan lide den her serie. Og jeg håber rigtig, rigtig meget, at I vil nyde den her og kunne lide den og fik et indblik i, sådan, hvad man egentlig laver på en efterskole. Og så ses I bare i min næste video. Love you. Hej hej. Hej alle sammen og velkommen til den her video. I dag skal jeg lave en video, og det kommer til at være et haul. Og mine sidste 3 videoer har så været et haul, så det er mega ked af, at mine sidste 2, det er min tredje. Jeg skal i dag lave mit Tyskland haul, og hvis I ikke ved det, det tror jeg også. Hvorfor siger jeg altid det i mine videoer? Hvis I ikke ved det, så ved I det nu. Men jeg har været i Tyskland, og det var meget, hvad fuck hedder det?